Norbo Robotics er en dansk virksomhed, som fokuserer på at lave software til robotter, og vi har primært at gøre med det, der hedder no-code robotics. Vi vil gerne hjælpe virksomheder til at kunne programmere deres egne robotter uden at programmere. Vi arbejder rigtig meget med polering og slibning og har mange års erfaring inden for at levere robotsystemer til den branche. Vi ser et stort potentiale for Mimic i forbindelse med efterbehandling til 3D-print. Og det gør vi, fordi at det kræver ret meget craftsmanship og lave selve slibearbejdet eller til efterbearbejdning af 3D-printet. Og det er noget, som Mimic er god til at indfange. Vi valgte at ansøge om demonstrationsprojektet, fordi at vi synes, at 3D-printbranchen er utrolig spændende, og vi ser et godt perspektiv derude af. Og at det gav os en mulighed for at prøve nogle af de teknologier, vi i forvejen bruger inden for MIM og inden for slibebranchen, og prøve dem af på 3D-print, og specifikt i forbindelse med postprocessering af 3D-print. Derudover så har vi været i dialog med virksomheder og producenter, specifikt her Grundfos, som allerede nu kigger på at bruge 3D-print i deres produktion. Det er vigtigt for os at være i en dialog med virksomheder, som skal bruge den her teknologi fremadrettet, og hvor de her processer her er vigtige at få automatiseret. Måden, hvorpå vi har undersøgt, hvordan vi kan bruge Mimic til 3D-print, det er ved at få en robot op med det her Mimic-system på, og så prøve at teste den af i de miljøer, hvor vi vil bruge den til efterbehandling. Vi har testet depowdering af på metalemner, og vi har testet lidt slib af metalemner, som er nogle manuelle tunge processer. Konkret i produktionen der har det fungeret sådan, at vi har haft robotten stående klar med Mimic-systemet, og så har vi skulle bruge det her Mimic-system til at lære robotten, hvordan den udfører de her bevægelser til at lave depowdering for eksempel. Så vi har lavet en testopstilling, hvor vi har stået og vist robotten, hvad den skal gøre, overført det til robotten, og så har den kørt det på den rigtige opstilling efterfølgende. Det vi har lært i det her projekt er, at det er rigtig nemt at lære en robot at gøre manuelle efterbehandlingsprocesser til 3D-print med Mimic-systemet. Så vi ser, at der er et kæmpe stort potentiale for fremtiden ved at automatisere nogle af de her efterbehandlingsprocesser. Vi har lært en hel del af det her projekt her, og vi har også gjort os en del nye bekendtskaber. Vi har fået en indsigt ind i postprocessering af 3D-print, og hvilke dele der er vigtige for kunderne, og hvilke dele der ikke er så vigtige for kunderne. Også hvorhen at der er et godt match med de teknologier, vi kan komme og tilbyde. Hvis man som virksomhed står og overvejer sådan et demonstrationsprojekt, så kan jeg kun anbefale, at man kaster sig ud i det. Altså det virkede ret godt for os at tage en dialog med Teknologisk Institut, hvor vi lynhurtigt kom igennem en ansøgningsproces, som egentlig ikke var særlig besværlig. Og vi kommer også utrolig hurtigt i gang.